velkommen til en eftermiddag på Christiansborg, hvor vi skal sætte fokus på, hvordan vi bedre kan sikre tilgængelighed for personer med handicap i krisesituationer. Jeg har en mikrofon, som jeg skal huske at bruge. Nej, vi har fokus i dag på, hvordan vi bedre kan sikre tilgængelighed i krisesituationer for personer med handicap. Vi får lidt folk ind her, så der er også ledige pladser inden foran, hvis man har mod på det, hvis der kommer flere. Der er lidt pladser herovre. Vi finder ud af det. Men tusind tak til jer, der er mødt op i dag. Vi er ret mange. Der er også folk, der ser med online. Mit navn er Tobias Nyhus Jensen. Jeg kan lige give en kort beskrivelse. Jeg er en mand i 30'erne. Jeg har mørkebrunt hår, runde briller, fuldskæg, nystrøget skjorte på. Og jeg er national ekspert for Accessible EU, der er Europakommissionens ressourcecenter for tilgængelighed. Og det dækker både fysisk tilgængelighed og digital tilgængelighed. Så det handler meget om at samle gode råd og dele gode eksempler på tværs af medlemslandene. Og på tværs af EU, der arrangerer vi 88 events om året. Så det er ret mange, og det her det er nummer 2 ud af 3, som vi holder i år, så der er et event tilbage. Det bliver 1. december. Og lidt praktisk info. Så håber jeg, at I vil registrere jeres ankomst. Jeg tror, Maj derude har været sød til at minde folk om det. Hvis I ikke har gjort det, så kan I gøre det i pausen. Jeg ved, I er registreret, mange af jer som tilmeldte. Det her det er mere et check-in, at I er ankommet. Og det handler simpelthen om at vise til Europakommissionen, at der kommer nogle folk til de her events. Så det sender et signal om, at der fortsat er interesse for den her slags events i Danmark. Så hvis I gider scanne koden i pausen, hvis I ikke har gjort det allerede. Hvis man ser med online, må man også meget gerne gøre det. Det vil være en stor hjælp. Der er tilgængelige toiletter udenfor, rundt om hjørnet. Jeg er sikker på, at Maj, der står hernede, også godt kan vise vej. Der står vand, kaffe og te nede ved indgangen, så hjælp jer selv, hjælp hinanden. Og det bliver vist på YouTube, det her, med live tegnsprogstolkning på dansk, live skrivetolkning. Og hvis der er noget, der ikke fungerer, eller jeg glemmer at holde mikrofonen op, så sig til, eller skriv det på chatten. Så vi har en ret pakket agenda i dag. Vi har 2 timer, og vi har mange vigtige vinkler, vi skal nå igennem. Først så byder Simon Kollerup velkommen lige om lidt. Så vil Helga Mark vise os kort, hvorfor Preben ikke prepper. Og Susanna Laurin har vi med online. Hun vil hjælpe os med at skue ud mod de andre medlemslande, for måske er der noget, vi kan lære der. Så vil Styrelsen for Samfundssikkerhed, de er kommet forbi for at lancere netop en kampagne om beredskab, lige præcis i dag. Så tager vi en kort pause, 2:15, og 3:00, så har vi Edis Adilovic, som vil snakke om man kan 3D-printe sig til mere tryghed. Vi har endnu en online-deltager, Janus Tarp, som vil give sit bud på, hvor vi er i dag, hvor langt vi er i dag, og hvad personer med handicap også kan gøre for at forberede sig på kriser. Så har vi Marike Dorman, som vil lære os om at forvente det uventede med universelt design. Det vil foregå på engelsk. Og så hører vi fra Silkeborg Kommune online om deres foreløbige arbejde med beredskabsplanlægning. Og til sidst vil Simon Kollerup sende os hjem med et par afsluttende ord. Så det var hele programmet. Og vi skifter lige her. Jeg skal selvfølgelig, inden vi går helt i gang, lige sige tak til SiteImprove og IAP Nordic, fordi de har støttet os, så vi kunne have livestreaming og kan have skrivetolkning med. Så det sætter vi stor pris på selvfølgelig. Og tusind tak til Simon Kollerup, fordi at vi måtte låne Socialdemokratiets gruppeværelse, fordi det er her, vi er i dag. Og også fordi du tilbød at være vores vært og være med til at lytte aktivt og nysgerrigt med. Og jeg er ret sikker på, at det er nok det smukkeste sted, som Accessible EU har sendt fra på tværs af landene, tænker jeg. Så.
Og jeg står jo bare for det praktiske, så nu vil jeg gerne invitere Simon herop. Der ligger en mikrofon til dig. Du er jo foruden at være medlem af Folketinget også præsident for Beredskabsforbundet. Så det er jo meget passende, at du er her i dag. Så ordet er dit. Tak. Tusind tak for den varme velkomst, og for mig også et varmt velkommen til alle jer. Både jer, der er her i lokalet, som er det socialdemokratiske gruppelokale på Christiansborg. Det her, vi holder vores gruppemøder. Det her, statsministeren kommer i egenskab af at være formand for Socialdemokratiet og fortæller om, hvordan rigets forfatning i øvrigt er. Og så er det her, vi i dag kan mødes om et rigtig vigtigt emne. Også rigtig varmt velkommen til jer, der ser med ude fra skærmene. Og jeg havde egentlig ikke tænkt at præsentere, hvordan jeg ser ud. Det tænker jeg, vi så må lade forblive en hemmelighed i dag. Velkommen til os. Meget symbolsk for dagen i dag, så er vi rykket ind på Christiansborg. Christiansborg er rammen om den landspolitiske debat i Danmark. Men beredskab har i mange, mange år været en lokal og kommunalpolitisk agenda. Og det er først for nyligt, at beredskab er blevet landspolitik. Der er oprettet et nyt ministerium med egne styrelser til formålet. Og det fylder nu på den landspolitiske agenda. Så det er meget symbolsk flot, at vi holder lige præcis den her konference på Christiansborg. Samfundssikkerhed er kommet på dagsordenen, og det er kommet det på en måde, hvor vi kan se mange af os, der er politiske aktører på den her debat, at vi har været bagud. At vi har ikke været det samme sted som Sverige, Finland, andre, der har ligget tættere på de egentlige fjender, som vi kender dem, og dermed følt truslen tydeligt. Der har vi ligget lidt i læ, og måske også ladet vores forsvars- og beredskabspolitik ligge lidt i læ. Nu er den kommet på dagsordenen igen, og det betyder, at vi står med et emne på dagsordenen, hvor vi føler, at vi er bagud, og hvor vi føler, at vi har travlt. Når man har det sådan, så kan der være en særlig risiko for, at personer med et handicap eller andre sårbare borgere og borgergrupper i vores samfund kan blive glemt, når det hele går hurtigt, fordi vi har travlt. Og derfor er det rigtig, rigtig godt, at vi holder dagens konference i dag, for at give os selv muligheden for at stoppe op og tænke på, hvordan vi får alle med igennem den her svære situation og alt det nye, vi skal i gang med. Man kan sige, at fokus på de sårbare grupper falder, når det kommer til beredskab, inden for to grupper, som jeg ser det. Den ene, det er den brede kriseforberedelse i samfundet, hvor der tales om prepping, og hvor hver enkelt borger skal sørge for at kunne passe på sig selv og sin husstand i op til 3 dage. Det forstår jeg godt kan være svært, hvis man er i en sårbar position eller har nogle andre rammer i sit liv, end alle mulige andre danskere har det. Men hele formålet er jo netop, at alle, der har mulighederne og ressourcerne og hvad det ellers kræves til at preppe, får det gjort, så vores myndigheder kan have sit fokus på netop dem, der har brug for en særlig hjælpende hånd i en særlig svær situation. Så derfor har prepping meget haft fokus på dem, der kan, at de skal gøre sig klar til at kunne passe på sig selv, så samfundet kunne være der for dem, der var i en anden og sårbar situation. Jeg er ikke minister længere, men så er jeg blevet præsident. Det kan også noget i en organisation, der hedder Beredskabsforbundet. Og i den organisation, der tager vi opgaver med prepping meget seriøst. Vi udbyder kurser, som nysgerrige danskere kan følge. Vi rækker hånden ud også til organisationer inden for
feltet af dem, der repræsenterer jer, der repræsenterer de sårbare grupper i vores samfund, så vi kan undervise på den gode måde og tage højde for det. Og så har vi valgt at løfte prepping til et nyt niveau, hvor vi sammen med Ministeriet for Samfundssikkerhed og Beredskab gør prepping til en ikke individuel ting, men til en fællesskabsting. I virkeligheden så er det godt gammeldags naboskab. Det er vejforeningen, det er karréen inde i byen, det er måske landsbyen ude på landet. Det er i virkeligheden super banalt og handler om, at når vi forbereder os på en krise, så lad os gøre det med vores nære fællesskab. Sådan at der netop er nogen fra vejen, der godt ved, hvem der bor længere nede og som har et handicap, eller som er en ældre borger, som kan have brug for et ekstra sæt øjne og ekstra opmærksomhed, hvis der skulle ramme os en krise. I Beredskabsforbundet, der prøver vi at løfte prepping til naboskabsniveau og til lokalsamfundsniveau. Det håber vi kan være et ekstra bidrag til, at alle bliver set og alle bliver husket, mens samfundet prepper på krisen. Så det er ligesom den ene gruppe, eller det ene fokusområde, hvor jeg ser, at man kan passe på vores sårbare grupper. Det er, hvis alle andre prepper, så de ikke trækker på samfundets sparsomme ressourcer i en krisetid. Og det andet er selvfølgelig, at man kan lave decideret målrettede tiltag. Og det håber jeg, vi kommer til at høre lidt om i dag også, hvordan man kan adressere nogle af de grupper, der særligt har brug for særlige tiltag, som adresserer lige præcis den situation, de står i. Pointen er i hvert fald, at vi er kommet lidt sent i gang med at ruste vores samfund mod nye kriser. Vi har travlt, fordi vi er bagud. Vi er ikke i mål, men derfor er det godt, at vi holder konferencen i dag. Så jeg har glædet mig over at få lov til at lægge hus og lokale til at stå som officiel vært, selvom det er alle andre, der skal give fylde til dagens konference. Så med de ord, hjertelig velkommen til Christiansborg, og hjertelig velkommen til en spændende debat. Ja, og nu skal vi høre fra Helga Mark, som er næstforperson i Dansk Handicapforbund København. Og hun vil fortælle os om, hvorfor Preben ikke prepper. Vil du have min mikrofon? Jeg har virkelig set frem til at komme i dag. Jeg er her for at fortælle jer om, hvorfor vi i Dansk Handicapforbund København har valgt at lave de her film. Det hele startede med, at jeg var til en konference i Malmø om beredskabet, og den var arrangeret af Handicaprådet i Malmø. Og jeg blev simpelthen chokeret. Jeg fik øjnene op for, hvor langt bagud vi er i Danmark, og hvor langt bagud vi stadig er. Og da det i 25 er vores 100-års jubilæum, var der ingen tvivl hos hverken min bestyrelse eller hos mig, at vi skulle lave 4 film om kriseberedskabet og om det manglende beredskab i Danmark. Og med hjælp fra en filminstruktør, der hedder Ida Kat Balslev, fik vi produceret de her 4 film, som vi er utrolig stolte af. I skal nu se den første af filmene om Preben, nemlig den, der omhandler de råd, Beredskabsstyrelsen vil have, vi forholder os til. Du skal have 3 liter vand stående per person, hæv kontanter og anskaffe en nødradio til genopladelige batterier. Jeg har i dag været så heldig at få assistance af synstolkeren Laura Kami Vrang til at hjælpe med synstolkningen af, hvorfor prepper Preben ikke. Jeg håber, I nyder filmen. Jeg siger lige den første sætning her, før filmen går i gang. Preben, der sidder i kørestol ved spisebordet, drikker kaffe og lytter til radioen. Beredskabsstyrelsen anbefaler, at alle er forberedt til at kunne klare sig selv uden strøm eller rindende vand i 3 døgn i tilfælde af en krisesituation. 3 liter vand per person per døgn, kontanter og en nødradio. Preben rynker panden. I en butik trækker Preben armene op mod vandflaskerne på øverste hylde, men kørestolen er for lav, og han drejer på kortet. Ved hæveautomaten rækker Preben kortet op for at hæve kontanter, men kommer ikke tæt nok på. Kørestolens fodstøtter rammer muren. Antennen op. Ud med bagklappen her. Og så kører man bare rundt. I beredskabsbutikken forsøger Preben at frigøre radioens svinghåndtag, men hans fingre får ikke fat om håndtaget. Nå, hvad siger du? Preben ryster på hovedet og giver radioen tilbage. Jeg dropper det bare.
Tekst. Trods en beredskabslov er der ingen særlig beredskabsplan for mennesker med handicap. DHF København 100 års jubilæum. Så fik vi også det aspekt med. Tusind tak til Helga og til Laura for at tilbyde sin hjælp her i dag. Og nu er tiden kommet til, at vi skal skue ud mod Europa. For hvad gør de andre lande? Og det vil Susanna Laurin, leder af IAAP Nordic, gerne fortælle os om. Og hun er med på Teams. Og det får man helt automatisk på livestream. Men vi vil også gerne høre fra hende i salen. Og derfor så skal jeg hen i det rigtige vindue og lukke hende ind. Så det gør jeg nu. Man behøver ikke se mig. Se om hun er med. Hej Susanna. Se om hun er der. Nej. Ja. Hej Susanna. Hej. Vi er klar til dig. Hvis du er klar til os. Så er du på. Der deler, eller? Ja, ved du hvad? Du slår dig bare løs. Ja, okay. Så hej alle sammen. Hvis jeg har forstået rigtigt, så er jeg på allerede, så jeg ved ikke, om jeg er blevet introduceret eller ej. Men jeg skal lige snakke en lille smule om krisehåndtering inden for EU. Og jeg hedder Susanna Laurin, og jeg leder det, der hedder IAAP Nordic. Jeg er svensker, men jeg skal nok prøve på at tale dansk, så godt jeg nu kan. Og IAAP, det er en brancheforening, som er medlemsdrevet. Vi har mere end 10.000 medlemmer over hele verden, i faktisk mere end 100 lande. Vi har været i gang nu i 12-13 år, og også certificeret en masse fagfolk i forskellige dele af den her lille industri. Det er sådan not-for-profit, hvor man kan få mange fordele af at være medlem, og selvfølgelig også mødes med andre og lære noget af hinanden. Og hvis man bor i et land, hvor vi har en lokalafdeling, som vi har i de nordiske lande, så Norge, Danmark, Island, Sverige og Finland sammen. Hvis man er så heldig, at man bor i et land, der hvor vi har en lokalafdeling, så får man jo alt det gode ved at have en global medlemsorganisation, men også det lokale, så man kan snakke om sine lokale udfordringer på sit eget sprog osv. Så hvis det er en eller anden, der er interesseret i at lære mere om det, så må I gerne bare melde ud eller finde mig på LinkedIn eller lignende. Når vi snakker om tilgængelighed, så er det i hvert fald i Sverige, så har vi ligesom opfundet et nyt ord, som hedder fragængelighed, og det findes ikke rigtigt på svensk, jeg tror heller ikke, det findes på dansk. Men jeg synes, det siger noget om, hvad fokus er, hvis vi tænker på brand for eksempel i et hus. Så er det jo vigtigt, at man kan komme ind, men det er jo nok så vigtigt, at man også kan komme ud igen. Og desværre, når vi kigger på statistik, så er det jo problemer for mange mennesker med funktionshæmmelser, som ikke måske kan høre brandalarm, eller selvom vi alle sammen ved, at man ikke skal bruge elevatoren, når der brænder, så skal man jo kunne bruge trappen, så hvis man er oppe på 7. etage, når man får at vide, at elevatoren er slukket for. Man skal også kunne forstå de instruktioner, man får. Jeg ved ikke, om det er nogen af jer, der nogensinde har været i et hotelværelse, når der brænder, og prøve at kigge på sådan en lille instruktionstavle, hvor man får en tegning over, hvordan det ser ud, og hvad trapper man skal ned af og sådan noget. Det er ikke sådan helt nemt at forstå alle gange. Og nogle gange er det kun tekst, og nogle gange er det kun billeder, og ret sjældent er det begge dele. Men det er jo det, de fleste mennesker har brug for at forstå det hele. Og hvis man så slet ikke ser, så er det jo også svært med de der skilt, som i hvert fald ikke snakker mere. Så det er mange ting, som gør det besværligt, når vi snakker om fragængelighed. Og hvis vi så kigger på mere oversvømmelser eller naturkatastrofer, eller sådan mere rigtig krise, eller hvad man skal sige, på samfundsniveau,
så er det jo lige så svært, eller måske endnu mere svært, at finde og forstå den information, som kommer ud fra myndigheder og kommuner. Men ikke kun skal man vide, hvad for en myndighed eller hvad for et niveau i samfundet har den rigtige information til mig, og så også forstå, hvad det faktisk står, og kunne få adgang til den information i det hele taget. Men man skal jo også være i stand for at have mulighed for at handle efter den instruktion, som man faktisk får. Og det er det heller ikke alle, der kan. Så hvis man sender ud information om, at det er en oversvømmelse, og nu er det her, der skal ske, eller nu er der brand, og nu eller andet i en naturkatastrofe, der sker, så må man jo også tage hensyn til, at ikke alle mennesker måske kan løbe ned til et beskyttelsesrum eller lignende på samme måde som befolkningen, så at sige. Så der er mange ting, som kan se i forskning, at det ikke helt fungerer, som det skal for mange mennesker. Og inden for pandemien, en god ting med pandemien var, at vi fik en masse statistik og en masse ting, vi kunne undersøge om, hvordan ting foregår, når vi får sådan en meget speciel krise eller katastrofe i samfundet, også i mange forskellige lande. Så det skete rigtig meget interessant og spændende forskning. Det vi har kigget på, det er krisekommunikationen inden de forskellige EU-lande. Og det man kan sige er, at det var ikke ret godt. Det tog lang tid, før det blev bedre. Men noget, man godt kan se, og det er jo ikke kun i pandemien, men i det hele taget, det er, at man selvfølgelig ikke er forberedt. Lige pludselig så skal man ud med en masse rigtig vigtig information, som man ikke er forberedt på. Men man kan godt forberede noget af det, og det ser vi især kommuner selv ikke gør i dag, på trods af, at man synes, at vi skulle have lært noget fra pandemien. Fordi det er jo mange ting, som er det samme i en krise. Vi vil, at folk skal evakueres til det samme sted, eller i den samme retning, og det er nogle ting, man skal, og nogle andre ting, man ikke skal gøre. Og alt det der kan man faktisk forberede, og sørge for, at man har information, som er tilgængelig for det allerfleste. Man har det på tegnsprog, man har det på letlæst, man har det på alternative supplerende information, og man sørger for, at den digitale information, man har, også kan læses op og så videre. Men stadig er der mange, der ikke gør den forberedelse, som man kan gøre. Og selvfølgelig er kriseinformationen tit ikke i den sædvanlige form, som vi normalt set kommunikerer på. Men derfor behøver man også tænke på, at de skabeloner og den måde, man har at lave kommunikation og information på, de må også gennemgås sådan, at når man så lige pludselig tager den der, vi tager det fine lille billede af fortovet væk, som vi har først på siden, og så har vi sådan en kæmpe stor rød ting, hvor der står advarsel, eller hvad det nu er. Så skal den også fungere. Det skal være et rigtigt kontrast. Det skal være typer, så man kan font size, så man kan læse. Det skal kunne forstørres, det skal kunne kopieres, det skal kunne læses op osv. osv. Man er nødt til at også teste det der og sørge for, at også den usædvanlige form eller funktion eller kanal, man bruger i kriser, også er tilgængelig fra starten af. Meget af den information, som kom ud i pandemien, var også meget vanskelig at forstå, og det ser vi også i andre naturkatastrofer, at man tager tit nogle eksperter ind, som selvfølgelig er eksperter i det her specielle område, og så bruger de måske nogle meget fine ord, men som almindelige mennesker ikke bruger så tit. Så her er det meget vigtigt, at kommunikatørs, alle dem, der bruger, som er dygtige til kommunikation og information, at de også hjælper at forklare det her ekspertterminologi på en måde, så mange som muligt faktisk kan forstå, hvad det sker, og hvad jeg skal gøre. Og det, der er, synes jeg, dybt beklageligt, er, at mange, der har haft interviews og surveys osv. Omkring det her med pandemi-information, så er det tit, man siger, at det var ikke, fordi man ikke havde penge, eller fordi man ikke vidste, hvordan man skulle gøre det, men det var, fordi man ikke havde tid. Det blev så travlt, man fik så travlt, det var så meget, som skulle ud direkte, at man tænkte, at okay, vi må hellere få det her ud til 80%, og så må vi ligesom klare de der sidste 20%, som måske ikke kan forstå den her, eller som kan få adgang til den her information, det må vi bare klare ved siden af. Det kan jeg godt forstå, hvis der brænder, men jeg kan ikke forstå det i pandemien. Fordi godt nok havde alle myndigheder travlt, og jeg peger ikke fingre her på nogen. Jeg kan godt forstå, at det var en meget, meget stresset situation for mange, absolut. Men det var ikke sådan, at informationen skulle ud på sekundet. Så jeg synes, at hvis man havde været nogenlunde forberedt, ikke på pandemien i sig, men på at
kriseinformation skal være tilgængelig, også den type information skal være tilgængelig i grunden, så skulle man ikke kunne sige, at man ikke havde haft tid. Det der må ikke ske igen. En anden ting, som jeg kigger på, det er jo alarmopkald 112, som jo i dag desværre ikke fungerer for alle. Det er meget, de fleste bruger telefon, og det fungerer jo godt for alle dem, der kan snakke og høre, sådan som gennemsnitsbrugerne kan. Og så fungerer jo det der opkald rigtig godt med GPS, som kan se, hvor man er henne osv. Hvis man har taleproblemer, eller hvis man har problemer at høre, så er man helt udelukket fra det her. Og navnlig mennesker, som har tegnsprog som sit første sprog, har jo også ret til at få den her kommunikation, eller få mulighed til at kommunikere på sit modersmål, som er tegnsprog. Og ikke engang sms fungerer i de fleste lande. Og tegnsprog via video, det er jo noget, som vi ikke ser. Altså, man kan godt sende en video, men man kan ikke være sikker på, at den, der modtager opkaldet, forstår tegnsprog godt nok til, at det skal blive en rigtig god kommunikation. Så det er noget af det vigtigste, vi ser lige nu i det digitale, som ikke kun har med uddannelse at gøre og forberedelse ude hos myndigheder og kommuner, men som virkelig er sådan teknisk mindshift, som skal ske i hele EU. Og det gør det også nu med European Accessibility Act. Men det vi mange har svært at forstå, det er jo hvorfor vi skal vente til 27. Sådan er det i mange lande. Det er sådan opt-in, opt-out. Det er ikke i Accessibility Act i selve loven, så har medlemslandene en mulighed for at udskyde det der her emergency communication til 27, og det har så Danmark gjort sammen med mange andre lande. Men det er ikke noget, det siger, at man skal absolut må gøre det, bare fordi man kan gøre det. For jeg vil lige understrege, at Accessibility Act, den trådte i kraft på EU-niveau i 2019. Også den danske lovgivning kom på plads i Danmark i 2022, så vi har allerede haft ret mange år til at forberede det her, men stadig så udskyder man det her, som jeg synes er meget, meget vigtigt, væsentligt. Det har med liv og død at gøre. Det har man så udskudt kravene til 27. Og det er ikke, fordi det er umuligt, fordi vi kan allerede se, at i Holland, så har man real-time text og over-the-top communication i emergency services siden mange år. I Frankrig har man ikke kun det, men man har også egne nummer, så man kan være sikker på, at hvis man bruger sms eller videosamtale til tegnsprog, så er den, der modtager opkaldet, også god til at forstå den måde, jeg kommunikerer på. I England har man også indført Total Conversation for et par år siden. Så teknikken er der. Vi har leverandører, der kan gøre det her, og vi har faktisk nogle af de rigtig gode leverandører i Norden, så der er ingen grund til, at vi skal vente til 27, før at mennesker med funktionshæmmelser får et godt mulighed til at ringe et alarmsamtale. Og bare den uro for, at man ikke kan melde sig med de her ting, synes jeg, det kan ikke være også bekendt i moderne højskatteland, som Danmark og Sverige og de andre nordiske lande er. Fordi brugerne kan selvfølgelig ikke vente. Vi er nødt til at prøve på at kortlægge vores interne procedurer, så vi ved, hvem har ansvar. Hvad for nogle kompetencer har vi? Hvornår skal vi bruge eksterne leverandører til at gøre det her? Kan vi lære at skrive på en let måde? Kan vi lære det der med alternativ supplerende kommunikation? Eller ved vi, hvem vi skal ringe for at få et eller andet tegnsprogs fortolkning af den her information? Det må vi jo kunne klare i hver en organisation, som har med krisehåndtering at gøre. Hvis vi har bedre planlægning, så kan man forberede sig, og man kan sørge for, at alle de skabeloner, man bruger, og den måde, man arbejder på, og den information, som så kommer ud, faktisk er god nok til at også fungere for de allerfleste mennesker. Vi ser også i de lande, hvor det her fungerer godt allerede, at man har et strukturelt samarbejde, ikke kun med brugerorganisationer, men også med andre partnere, andre teknikleverandører osv., og virkelig over forskellige sektorer, som jeg tror er meget vigtigt og en meget god måde at gøre det på. Sådan så man får en sikkerhed i, at kriseinformation kan håndteres fra starten af og i hele værdikæden helt ud til brugerne. Men selvfølgelig er det altid lige så vigtigt, at man følger det, der hedder Nothing About Us Without Us, som alle i funktionsorganisationer og funktionshæmmelsesorganisationer
lever efter. Og det har jo med systematisk involvering af brugere at gøre. Fordi den eneste måde at være helt sikker på, at det man laver fungerer for alle, det er jo at teste med mennesker, som har forskellige nedsættelser eller udfordringer. Det er simpelthen den eneste måde at være rigtig sikker på, at det man gør makes sense for alle. Så jeg tror, at det var det, jeg havde. Så skal jeg bare sige tak, fordi jeg måtte komme. Fordi jeg tror, jeg havde mulighed for at komme, men jeg kommer tilbage til Danmark om et par uger til næste event. Men tak, fordi at jeg måtte dele den her lille korte præsentation fra IAAP. Og hvis der er en eller anden, der har et eller andet spørgsmål omkring IAAP-organisationen, eller den forskning, vi har lavet inden for krisekommunikation, og vi laver lige nu et andet projekt faktisk om det samme, igen også med samvirken mellem de forskellige myndigheder osv., så har jeg en meget lang mailadresse, som er susanna.laurin@accessibilityassociation.org. Tak. Tusind tak til Susanna. Og nu føles det helt uhøfligt. Jeg lægger på, Susanna. Jeg håber, du vil se med på YouTube resten af dagen. Vi ses om en uge. Og så er vi ved sidste foredragsholder inden vores lille pause. Og det er jo faktisk noget, der opstod ved lidt af et sammentræf, vil jeg sige. For en uges tid siden, der hørte jeg af bagveje, at Styrelsen for Samfundssikkerhed planlagde en kampagne om beredskab, som skulle komme ud lige præcis i dag. Så jeg rakte ud og spurgte, om I kunne tænke jer at have et forum som det her, hvor I kom og lige sagde et par ord om, hvad det var for en kampagne. Så derfor så har vi Christian Anker Møller med i dag, som vil fortælle os lidt om det. Og du er mic'et op. Du får en klikker. Så kan du selv styre det. Ja, tak. Og rigtig mange gange tak, fordi at jeg må være her og lige tage lidt af jeres tid. Og jeg skal fortælle lidt om den kampagne, som vi har startet i dag. Men jeg tror, jeg vil starte et helt andet sted med sådan de lidt mere sådan bagvedliggende årsager til, at vi er her. Og det er, at vi står i den mest alvorlige situation, vi har stået i siden 2. verdenskrig. Det er det mest alvorlige risiko- og trusselsbillede siden 2. verdenskrig. Det er derfor, at der er blevet oprettet et nyt ministerium, Ministeriet for Samfundssikkerhed og Beredskab, i sommeren 2024. Og det er derfor, at min lille styrelse blev oprettet i januar i år, Styrelsen for Samfundssikkerhed, så vi kan begynde at tage fat om noget af alt det, der skal tages fat på. Der er kommet meget stort fokus på alt det her med beredskab, som kan betyde utrolig mange ting. Og det betyder også, at vi har frygteligt travlt. Vi ved godt, at der er meget, vi skal nå, og vi er i gang. Og det er sådan lidt af det, jeg vil prøve at sige lidt om i dag. Vi ved også godt, at vi skal komme hele vejen rundt. Det er erhvervsliv, det er civilsamfund, det er sårbare, det er udsatte. Og vi er i gang og knokler derudad så hurtigt vi overhovedet kan på at få leveret på nogle af de her ting. Styrelsen for Samfundssikkerheds rolle er rådgivende og koordinerende. Det er ikke os, der lægger planer. Det er de enkelte myndigheder, det er de enkelte kommuner, det er de enkelte regioner. Vi understøtter dem så godt vi kan. Vi kommer med anbefalinger, vi kommer med retningslinjer, vi kommer med forskellige produkter, holder møder, alt det der, for at skubbe i den rigtige retning så godt vi overhovedet kan. Og det er det, der er vores rolle, og det er de ting, vi prøver at levere på. Og noget af det, som vi har fået leveret på, det er, at vi har fået udgivet nogle anbefalinger til kommuner og regioners beredskabsplanlægning for sårbare borgere. Den udkom her for en måneds tid siden. Og der er simpelthen nogle konkrete anbefalinger, plus et katalog over ting, som man kan gribe fat i planlægningen. Det er et bredt funderet arbejde. Vi har fat i kommuner, vi har fat i regioner, og så har vi alle de statslige styrelser og myndigheder, der ligesom kunne være relevante her med. Det er holdt til myndigheder, skal jeg sige. Vi kommer også til at køre en fase 2. Det er ikke helt klart defineret, hvornår og hvad det kommer til at omfatte, men det er i hvert fald helt klart den idé, at vi skal
videre med det her arbejde. Vi er ikke færdige med det. Vi skal sørge for, at vi også når grupper og mennesker, som ikke umiddelbart vil være omfattet i de her anbefalinger, som vi har leveret i første omgang. Ja, der er som sagt nogle helt konkrete anbefalinger. Den første af dem, tænker jeg lige, at jeg vil nævne her, det er, at kritiske services, det skal kunne opretholdes for sårbare borgere i 3 døgn. Det er simpelthen det, vi, og når jeg siger vi, så er det myndighederne ret bredt funderet, anbefaler. Det er det, som nu er den nye baseline, kan man sige. Det er det, vi alle sammen skal arbejde hen imod. Og det er også et arbejde, som er rigtig, rigtig godt i gang rigtig mange steder. Vi kan se, at der er mange kommuner, som er kommet virkelig langt med det her, og cadeau og hatten af for det. Det er super godt arbejde. Vi kan også se, at der er andre kommuner og andre regioner, som ikke er lige så langt med arbejdet. Men så er det jo super godt, at de nu har noget materiale, de kan tage udgangspunkt i. Og så er der så også, ud over de 8 anbefalinger, så er der også den her inspirationskatalog, kalder vi det, men det er grundlæggende også anbefalinger. Og der er det blandt andet, at man skal i den enkelte kommune, er det nok som udgangspunkt, men også på regionsbasis, så skal man finde ud af simpelthen på individniveau, hvem er det, som er relevante for os, hvem er det, der er sårbare, hvem er det, der er udsatte, hvem er det, vi skal have fat i, hvem er det, vi skal have tænkt ind, sådan at vi er klar til at reagere, når krisen den rammer. Det er også en helt konkret ting, som vi anbefaler, at man går i gang med, hvis ikke man allerede er i gang med det. Så er der vores departement i Ministeriet for Samfundssikkerhed og Beredskab. De lancerede i sidste uge et beredskabspartnerskab, hvor der også kommer til at ske nogle ting. Det kommer for alvor til at starte op her efter nytår, men nu har de i hvert fald fået det introduceret, fået det sat i gang, kan man sige. Og det kommer til at køre i 3 spor. Grundlæggende så handler det om, at vi skal have et samfund, der er bedre rustet til kriser, bedre forberedt. De 3 spor, det er dels den sådan brede befolkning, så er det børn og unge, og så er det sårbare udsatte. Og her kommer civilsamfundsorganisationer også til at spille en stor rolle, når det for alvor bliver sparket i gang her efter nytår. Så det er bare for at sige, vi kender udfordringerne, vi er i fuld sving, og vi kommer til at gøre meget mere, når vi ligesom kommer godt i gang med det hele. Og så skal jeg også sige lidt om den kampagne, som starter i dag. Den kommer til at bestå blandt andet af nogle små film, som kommer til at køre tv og på nettet osv. Der kommer også til at være nogle annoncer i aviser. Vi kommer til at komme så bredt rundt, som vi overhovedet kan. Og det bliver så med den der tagline, som står der. Når du kan klare dig selv, så hjælper du dem, der ikke kan. Det er jo ikke fordi, der er noget nyt i det her. Der er heller ikke noget nyt materiale som sådan. Det hele det bygger på Forberedt på kriser, som også blev udgivet sidste år. Men nu giver vi den altså lige en spand kul for at se, om ikke vi kan få nogle flere til at gøre sådan nogle forberedelser. Sørge for, at man har noget vand derhjemme. Sørge for, at man har en radio, så man kan følge med i myndighedernes udmeldinger. Alle de der forskellige ting. Det er den, som vi giver en spand kul og ser, om ikke vi kan komme lidt længere med det. Og ideen er jo som sagt, at alle os, der har mulighed for det, vi skal gøre de her forberedelser. Det gør så, at der kan frigøres ressourcer til at hjælpe dem, der har det største behov. Det er jo simpelthen det, der ligger i det. Den skulle komme rigtig bredt ud, og det er i hvert fald forhåbning, at vi kommer til at kunne rykke noget adfærd med den her kampagne, som altså starter i dag. Den kommer til at køre de næste 3 uger. Og det er blevet nogle fine små film. Jeg har desværre ikke haft mulighed for at vise den i dag. Det er jo lidt fjollet. Men det er nogle mennesker, som går og forbereder sig lidt, prepper lidt, og har nogle sjove samtaler med sig selv om, hvordan man gør det, hvad der er det vigtigste. Og så er det altså med den der tagline der. Når du kan klare dig selv, så hjælper du dem, der ikke kan. Og det var egentlig det, jeg havde taget med til jer i dag. Så tusind tak, fordi jeg måtte sige et par ord. Tusind tak til Christian, og tak til Styrelsen for Samfundssikkerhed. Og vi har indhentet tiden lidt, vi kommer et par minutter sent i gang. Men vi tager en kort pause, så nu har man lejlighed til, at man kan strække benene lidt og nå på toilettet udenfor og tage en kop kaffe mere. Og så starter vi igen præcis 3:00, hvor vi skal høre fra Edis. Tak.
Okay. Vi er ved at være klar igen. Klokken har passeret 3. Og jeg har taget næste oplægsholder med herop. Han har rekvisitter med til os. Så det kan jeg godt glæde jer til. Vi skal nemlig høre fra Edis Adilovic, som vil give et meget konkret eksempel på, hvordan vi også relativt billigt kan bruge teknologi til at blive mere trygge. Så værsgo, Edis. Mange tak. Se, for 6-7 år siden, da jeg blev færdiguddannet, der arbejdede jeg med en lille socialøkonomisk virksomhed. Og der skulle vi over og holde et møde med det, der dengang hed Foreningen for Danske Døvblinde. Og så gik vi derover, og vi stod og ringede på, og det silede ned. Det er Høje Taastrup, og det regner, og vi står og ringer, og der er ingen, der åbner. Og så en af de her personer, som vi har med, får så ringet til en anden person gennem sin telefon. Og frem og tilbage, telefonen bliver lagt på. Det er fordi, det er en receptionist, som desværre ikke kan høre ringeklokken. Og det er sådan lidt et interessant eksempel, fordi det vi skal snakke om, det er hvordan vi blandt andet kan gøre beredskab mere tilgængeligt. Og det her, det er over en bred kamp. Jeg har nogle af budene på, hvordan det her kan gøres, og så har der jo været en masse eksempler på, hvordan det ellers også kan gøres. Jeg er født i Bosnien, og for dem af jer, som måske ser lidt fjernsyn og TV2, så ved I, at der for nylig har været en dokumentar, som Peter Ingemann har lavet, Balkan i flammer. Og da jeg skulle forberede det her oplæg her, så sad jeg og talte lidt med mine forældre og sagde, det her med beredskab, hvordan foregik det i Bosnien? Og så sagde de, beredskab? Hvad pokker er det for noget? Jamen, hvad gjorde I, når luftalarmen lød, når der faldt nogle bomber, når man skulle i skjul? Vi gik ud i vores kælder, som lå i samme niveau som huset. Og jo større det her trusselsbillede er blevet, jo mere har jeg begyndt at tænke over, jamen, hvad gør jeg egentlig? Fordi jeg kan godt som synshandicappet købe en 5 liter stunk, som jeg kan have fyldt med vand. Jeg har lidt ekstra gas til min Weber-grill, og når der nu er nogen, der er venlige at fortælle mig, at makrellen er på tilbud, jamen så kan jeg godt gå over og købe en 10 dåser af det. Men hvordan orienterer jeg mig? Hvordan gør jeg sådan, at jeg kan finde hen til et beredskabsrum? Hvordan finder jeg rundt i tilfælde af en krise? Hvis der nu udbryder brand her, nu kan vi sige, vi er ret mange mennesker, så det skulle nok kunne løses. Men hvordan orienterer jeg mig? Hvordan kan beredskab være noget, der kan hjælpe mig som helt blind person? Jeg er uddannet inden for HR, og helt tilbage i tiden, der var min oprindelige plan, at jeg ville arbejde med rekruttering af mennesker med handicap ude på arbejdsmarkedet. Og det var det, der var den oprindelige plan. Men ret hurtigt, så kommer jeg ind i hele det her tilgængelighedsområde. Og det er sådan, så i al den tid, hvor jeg har kunne betjene en computer og bruge forskellige systemer, jamen så har jeg også været nødt til hele tiden at finde på nye løsninger, nye muligheder. Fordi desværre, så findes de muligheder ikke altid. Så når jeg har siddet på internettet og stødt på et eller andet utilgængeligt program, måtte sidde og kaste mig lidt ud i, jamen, hvordan kunne jeg eventuelt bygge et lille program selv, som måske kunne
afhjælpe de her ting. Og det gjorde, at jeg hele mit arbejdsliv har beskæftiget mig med tilgængelighed. Og for en del år siden, 2,5 år, 3 år siden snart, så sad jeg til en workshop, hvor 3D-design og print var på programmet. Og jeg blev dybt fascineret af det her med, at du kunne sidde ved en computer, du kunne designe noget, og et par timer senere, så kunne du have noget konkret i hænderne, noget du kunne mærke på, noget du kunne fornemme. Fordi sådan som det er lige nu, og det gælder med alle de steder, jeg primært har været, nu da vi skulle finde herop, så er der et flot kort. Og det er jo super godt, når man kan se noget. Jeg er sådan en person, der elsker at gå til koncerter, og jeg lytter rigtig meget til heavy metal. Og det er der desværre ikke så mange af mine venner, der gør, så jeg tager tit alene afsted. Og jeg plejer altid at spørge, jamen, hvor er nødudgangen? Giv mig lige en hånd hen til, hvor jeg kan mærke, hvor nødudgangen er. Lad mig lige orientere mig lidt. Det er jo også det, I gør. De her muligheder, som vi snakker om, som skal gøres tilgængelige, og som skal være mere inkluderende, det er jo ikke når det brænder på, at vi så står, jeg skal lige hive mit skilt op af lommen, og jeg skal lige mærke, og der står med blindskrift her, at du, og okay, jamen så er det for sent. De her ting skal jo være klar, så vi kan komme over og orientere os, komme over mærke, komme over føle, og have en fornemmelse af, hvad er det, der foregår. Hvis der sidder folk, som har et synshandicap, enten her i rummet, eller online, så kan jeg fortælle, at lige nu, så ses der et billede af en taktil flugtvejsplan, som er 3D-printet og designet. Og tro det eller ej, det har jeg har designet det der. Og det er sådan lidt sjovt, at en blind skal til at lave noget visuelt grafisk tilgængeligt. Sådan lidt tosset, men det er nu de muligheder, der engang imellem er, og det er noget, der skal gribes. Den flugtvejsplan, som der er deroppe, den er lavet, så der både er blindskrift på, der er almindelig skrift, og så kan man mærke, hvor man er, hvor man befinder sig. Det er 3D-designet, og det er 3D-printet. Og det her med 3D-løsninger og 3D-kort, det er og generelt taktil tilgængelighed. Vi har teknologien, vi har mulighederne for at gøre de her ting. 3D-printere, de er efterhånden så billige, at en arbejdsplads, Beredskabsstyrelsen, hvem det nu er, kunne have dem stående, kommuner, offentlige institutioner, spillesteder. Og så er det jo sådan, at de her filer, de kan jo deles og printes. Og det gør det lige pludselig meget mere tilgængeligt, at i hvert fald at bringe en dimension ind i beredskab, som kan være med til at afhjælpe nogle af de her udfordringer, som der kan være i forhold til, når krisen rammer, når der sker noget, jamen hvordan får vi så mange som muligt med? Det her det er noget, der kan bruges i forhold til, jamen du sidder til en øvelse, du får overrakt et kort, som du lige kan mærke på, orientere dig efter. Du har måske en QR-kode, du kan scanne, så du kan få en audiodeskription af, hvad er det, der foregår på det her kort. Og på den her måde kan vi bruge en hverdagsteknologi, i hvert fald en større hverdagsteknologi, end det har været, for at tilgængeliggøre nogle af de her udfordringer. Og det er bare en lille bid af det. Det er jo det er ret omfattende, fordi vi ikke kun skal have mennesker med synshandicap med. Og derfor så er det her bare en lille bid. Se, nogle af de her kort, jeg har lavet førhen, nu skal jeg jo lige se, om jeg kan finde et kort. Det her, som
Dem af jer, som kan se, kan jo godt se, hvad det er. Dem, som ikke kan se, så står jeg lige nu i hånden med et oversigtskort over et område, der hedder Toveshøj, som findes i Aarhus. Og det er fordi, de er i gang med en større renovering af hele området, og det der tænker de tilgængelighed. Det her er et meget, meget simpelt kort. Det står med både blindskrift og almindelig skrift, og så er det til at mærke på, hvor er busstoppestedet, hvor går man ind, hvor er de forskellige blokke. Det er meget, meget simpelt, det er meget, meget lavpraktisk, og det her, det kan også gøres væsentligt mere, skal vi sige, kompleks. Du kan lave de forskellige farver. Det kan være, at der er nogen, der har en smule syn, men har svært ved at se kontrasterne. Jamen, så kan man lave det sådan, så skriften er en type farve, og baggrunden er en anden type farve. Du kan have QR-koder, NFC-koder, og det er bare helt, helt fantastisk i forhold til at gøre beredskab, gøre overblik mere tilgængeligt. Og hvorfor? Hvorfor skal vi benytte os af den her teknologi? Jamen det skal vi, fordi det er billigt. Det er noget, der kan klares i løbet af nogle timer. Har du en dygtig designer, jamen så ved de godt, hvordan de laver nogle figurer på et kort. Der findes efterhånden en masse AI-værktøjer, hvor du indtaster en adresse, og så kommer der et færdigt kort ud, og så kan du selv tilpasse det. Og så kan du printe det, og så har du lige pludselig gjort en lille bid af, hvordan noget kan gøres mere tilgængeligt. Så jeg vil gerne lige bede jer om at kigge på det her, og så skal jeg nok lige fortælle lidt om, hvad der foregår. Så brug bare lige 20 sekunder på at kigge. Er der nogen, der har et bud på, hvad det her er? Og lad være med at række hånden op, fordi så sidder vi her i lang tid. Så bare lige komme med et hurtigt bud på, om I ved, hvad det her kunne være. Ja, der er et bud. Der bliver spurgt, om det ikke er noget kode, der skal oversætte nogle koordinater og noget tekst til blindeskrift. Og jo, det er nemlig fuldstændig korrekt. Det her, det er en bid af den kode, som jeg har siddet og designet, som var den her tidligere flugtvejsplan, I så. Så når jeg sidder og designer, når jeg sidder og arbejder med 3D, så bruger jeg et program, der hedder OpenSCAD, CAD. Og det er simpelthen et program, hvor du kan via tekstinput designe grafiske materialer. Og det er simpelthen derfor, at det kan lade sig gøre det her med, at jeg kan sidde og designe de her ting. Det er en mulighed for at gøre beredskab, gøre overblik, gøre tilgængelighed mere udbredt, så flere mennesker kan have gavn af at vide, jamen hvordan kommer vi ud af en brændende bygning, hvordan finder vi rundt i evakueringslokalet, hvordan kommer vi hen til det her lokale, hvor er opmærksomhedspunkterne. Og derfor så håber jeg, at det her har været et lille indblik i, hvordan man kan bruge noget hverdagsteknologi til forhåbentlig at kunne arbejde endnu mere inkluderende med beredskab. Fordi en beredskabsplan er god, så længe den kan benyttes af os alle sammen. Tak for nu. Tusind tak til Edis. Og nu skal vi over til en dobbeltformand. Janus Tarp er med os via en online-forbindelse. Han er formand for Ulykkes Patientforening og for Polioforeningen. Så
Vi laver lige øvelsen igen. Her. Og finder ham på Teams. Sådan der. Og vi lukker ham ind. Hej Janus. Vi sidder her og er klar til at høre fra dig. Er du klar? Det er jeg. Det er godt. Så får du ordet. Ja, tak. Og tak fordi I inviterede mig til at fortælle lidt om de medlemmer, som vi har i Ulykkespatientforeningen, og de behov, som vi ønsker, at myndighederne tager højde for i deres beredskabsplanlægning. Først og fremmest vil jeg gerne præsentere mig selv. Jeg hedder Janus Tarper, er formand for Ulykkespatientforeningen og Polioforeningen, og til daglig arbejder som chefjurist i Slagelse Kommune. Jeg sidder selv i en kørestol efter en trafikulykke, har et døgnhjælperhold 24/7, og jeg kan ikke trække vejret selv, så jeg er meget lige de medlemmer, som jeg repræsenterer. Det er medlemmer i vores ulykkespatientforening og polioforening. Der er cirka 8.000 medlemmer, og størstedelen af vores medlemmer har en form for funktionsnedsættelse fysisk, som gør, at de er afhængige af en kørestol, og flere af dem har behov for forskellige apparater, hjælpemidler, som benytter strøm. Og flere af dem har også hjælpere, der hjælper dem i en døgnordning eller i flere timer om dagen. Så det er hjælpere eller medlemmer, som har et massivt behov for hjælp i det daglige. Både personlig hjælp, men også hjælp for forskellige apparater, og dermed er det også personer, som er sårbare i tilfælde af en krise. Så det er målgruppen, kernemålgruppen i det, vi kalder sårbare borgere i den her sammenhæng. Vi har i den her forbindelse i vores forening, i forbindelse med alt det her med kriser, arbejdet med at lave vejledning til vores medlemmer, fordi vi savnede og efterspurgte konkrete vejledninger fra myndighederne. De her anbefalinger om at fornødenheder til 3 dage jo kom i sommer sidste år, sommeren 24. Men nu er der ikke noget omkring særligt behov for sårbare borgere, og hvordan sårbare borgere skulle indrette sig i forhold til hvis en krise er opstået. Og derfor gik vi selv i gang med at lave en vejledning til vores medlemmer, hvor vi beskrev nogle af de opmærksomhedspunkter, som vi mener, at der skal tages højde for i forhold til vores medlemmer. Og det gjorde vi blandt andet på baggrund af en undersøgelse fra blandt vores medlemmer, der viste, at noget af det, vores medlemmer efterspurgte, det var information, det var kontaktoplysninger til myndighederne, det var information direkte fra myndighederne, og ikke kun via medier. Det var oversigt over tilgængelige beskyttelsesrum. Vores undersøgelse viste også, at kun en femtedel af vores medlemmer ikke havde nogen pårørende til at hjælpe dem. Der var en efterspørgsel efter beredskabsplaner, målrettet sårbare borgere.
Og generelt var halvdelen af vores medlemmer meget utrygge i den situation, de stod i. Mestre skulle ramme en krise. Så på den baggrund, så tog vi fat i at lave en vejledning til vores medlemmer. Og det vi har gjort, det er, at vi på cirka 8 sider har givet gode råd til vores medlemmer om, hvordan de selv kan forberede sig på en krise. Og det handler blandt andet om at lave en liste over de kontaktoplysninger, som myndighederne har behov for. Hvis der opstår en krise, det handler om at forberede sig på, hvem kan egentlig hjælpe en, hvis en krise opstår. Altså, er der pårørende eller hjælper, eller hvem er der kan træde til? Det er at gennemgå de hjælpemidler, man selv har, og hvilke behov har man for akut indsats og hjælp fra myndighederne, hvis der sker noget med eksempelvis strømforsyningen, som går ud over funktionaliteten af vores hjælpemidler. Så var det også at have ekstra medicin på lager. Det var også at undersøgt i kommunerne om hvor der er tilgængeligt skyldsrum. Så var det også at sørge selvfølgelig for mad og vand, mad og drikke. Ligesom alle andre borgere, så gælder det jo også for vores medlemmer. Og så var det at sørge for at have en evakueringstaske parat, hvis det er, man står i en situation, hvor løsningen er, at man bliver evakueret fra sit eget hjem hen til et evakueringssted. Og man må påregne at skulle være i måske flere dage. Og endelig en liste over den hjælp i det hele taget, man har behov for i en situation, hvor man rammer en krise, og man har nogle særlige behov. Så er der jo sket det, heldigvis, at myndighederne her i oktober kom ud med anbefalinger til myndigheder til særlige kommuner og regioner om, hvordan de kan sikre et beredskab for sårbare borgere. Det vi fra min forenings side, og selvfølgelig mig personligt har bemærket, er jo, at desværre er det ikke krav, men alene anbefalinger. Og jeg vil sige, at de anbefalinger, der er kommet fra myndighederne til kommunen og regionerne, er jo for så vidt meget gode, i det man jo selvfølgelig kommer ind på en række centrale områder, som kommunerne og regionerne skal forberede sig på, altså sådan noget med at opdatere beredskabsplanerne. Plan for kommunikation, man skal kunne håndtere forsyningsafbrydelser, der skal være planer for håndtering af sårbare borgere med respiratorer og behov for ilt. Og i det hele taget håndtering af sårbare borgere i forhold til kritiske apparater og kritisk hjælp i det hele taget. Og så vigtigst også, at kommunerne og regionerne styrker det lokale samarbejde med civilsamfundsorganisationerne. Det er jo blandt andet sådan nogle som min egen organisation. Og det er vigtige anbefalinger, men det er alene anbefalinger. Og det er ikke krav, så vi er jo selvfølgelig opmærksomme på, at de her anbefalinger, de har ført ud i livet, at kommunerne og regionerne hurtigst muligt får udarbejdet beredskabsplaner, sådan så vores medlemmer kan være trygge i den situation, der forhåbentlig ikke opstår, men der er jo risiko for, at der opstår en krise. Og så kunne det være rart, at anbefalingen var fuldt op af nogle tidsfrister for, hvornår de her beredskabsplaner skulle være på plads. Men det håber vi, at man tager til sig ude i kommunerne og regionerne. Det skulle helst heller ikke være sådan, at man
ens tryghed afhænger af, at man bor i den ene eller den anden kommune, eller den ene eller den anden region. Så det kunne også have været rart, hvis de var sådan nationale. På den måde, at alle kommuner skulle følge en vis standard. Men vi vil følge området tæt og ringe kommunerne på døren for at sikre os, at de arbejder videre med de her anbefalinger. Og til sidst vil jeg blot sige, at noget af det, som vi, udover det jeg har sagt, vi kunne anbefale myndighederne at gå videre med, jamen det er selvfølgelig det her med at sikre, at alle med handicap får den tilstrækkelige hjælp i en krisesituation, uanset hvor man bor, men også at der er styr på den enkelte borger med handicap i eget hjem, sådan så man ikke bliver glemt, så myndighederne skal ud og have fat i hver enkelt af os, og sikre sig, at de har styr på os alle sammen. Og så til at komme afsted med de beredskabsplaner, så tænker jeg, at vi kan blive en anelse mere trygge, fordi krisen kan ramme før, end vi ved det, så tid er en meget central faktor her. Og med det vil jeg sige tak for ordet og en fortsat god konference. Tak for det, Janus. Og jeg logger af her, så får du lov til at følge med på YouTube. Hej. Og Janus han nævnte nogle vejledninger, nogle retningslinjer. Vi har lagt dem op ved indgangen i fysisk printet format, så der kan man tage en med eller kigge lidt i den. Og de er også meget nemme at finde online, og ellers så kan man skrive til mig, og så skal jeg nok sende et link. Så går vi lige hen her. Den næste er klar. And now we'll make the switch to another language, because for the next speaker we'll hear from Marike Dormann, who is originally from Germany, and you're now a Master of Science student in Global Health and Disaster Risk Management at the University of Copenhagen. And she'll teach us to expect the unexpected. I'm not sure if I would call it teaching, but we'll give this a try. Hi, welcome everyone, and thank you for letting me talk in English, because that's what is making speaking today here at this place accessible to me. A brief visual description. I'm a woman in my 20s. I think I'm short. Not everyone agrees. I have long dark hair, light skin. I'm wearing a kind of icy blue knitted sweater and black pants. And as Tobias just said, I study global health and disaster risk management, and I'm currently writing my master's thesis on disability-inclusive disaster risk reduction, or more specifically on flood preparedness for people with disabilities in my home country of Germany. I'm also a participant in the Bevika Scholarship, which is a program that seeks to turn students and lecturers into experts on universal design. I'll come back to that concept a bit later. And they awarded me a travel grant to research more into how we can use universal design for preparedness, and I'm going to speak about that in a little as well. I've titled this presentation Expecting the Unexpected, and I hope by the end it will be clear why. My main focus will be on what accessibility and preparedness can learn from each other, and why I think they should. We'll go a little bit into theory as well, but don't worry, there will not be a test in the end. So, let's talk about Plan Bs. I don't mean the emergency contraception pill, I mean just Plan Bs in general. Having a Plan B, to me, means that you have thought about the unexpected and you have prepared for it. Like when you bring an umbrella. Might be worth a try today. My favorite Plan B is my freezer, because if I don't have time to go grocery shopping or I don't have the energy to cook, there is food in the freezer. But if you have a disability, you're probably thinking about Plan Bs all the time. Because when the world is not accessible to you, you have to find a different option, an option that works for you.
And that's kind of what the social model of disability is about, talking about barriers. There's a picture of stairs here, and those are a classic barrier. So what does this model tell us? It basically explains how disability happens. There is a person who has an impairment. That can be a mobility impairment, a visual impairment, and a lot of other things. But disability happens when this person meets barriers in the environment, such as the wheelchair user meeting a flight of stairs. If we make the environment accessible, such as putting a ramp or an elevator in place of those stairs, then we can include everyone. So the problem is not the impairment. The problem is that we don't expect it, so we don't build the world for it. We exclude people because we don't expect them to be different from what we think is normal. What does that have to do with disasters? Let's talk about some more Plan Bs and also cheese. Now, when do Plan Bs matter? In emergencies, right? I talked about umbrellas. Another Plan B could be, if the weather continues being like it is right now, I will take the metro home instead of biking. But we also need Plan Bs to prepare for emergencies, to prevent them. And that's where this Swiss cheese model comes in. So the idea behind this model, which was created by a psychologist named Mr. Reason, of all things, is to prevent accidents by having multiple layers of protection. So this originally comes from workplace safety and preventing accidents, but it also works for a lot of other things. We have an example here with the pandemic. I'll come back to that in a moment. But the idea is that you have multiple layers of protection, and each of them is like a slice of Swiss cheese. So it has holes. If you have one slice of Swiss cheese, you can look through those holes, or you can also poke your finger through them. But if you stack multiple slices of Swiss cheese, it's unlikely that all of those holes will line up. Eventually, if your block of cheese is thick enough, if you have enough slices, you can't look through the cheese anymore. You can't poke your finger through the cheese anymore. And that's the idea here. Every layer of protection has holes. But if we stack them, then we hope that none of those holes line up. And so we are protected. Now, the pandemic example could be that you distance from other people, and you wear a mask, and you clean surfaces, and you wash your hands, and you get vaccinated, and so on, and so on, and so on. One of those might fail, but you still have other means to protect yourself. And each of these layers of protection reduces your vulnerability to hazards. Don't worry, I will get into what that means now, because I will try to follow the advice on not throwing around big words without explaining what they mean. And that's because here's another model. This is a model that explains how disasters happen. And it basically says that disaster risk is a result of vulnerable environments being exposed to hazards. Now, word by word. What is a hazard? A hazard is something that's potentially dangerous. There are natural hazards like a flood or a storm. There are technological hazards like a power outage. War and conflict is also a hazard, and so is a virus. Being exposed to a hazard simply means being in the wrong place at the wrong time. If a storm happens in Florida right now, none of us are exposed to it. But if it happens in Copenhagen, we are. And vulnerability is about how this hazard can harm us. A building is vulnerable to a storm if it's very poorly constructed, or maybe it's old, and the roof can fly away. If it's not so vulnerable, then it becomes resilient. Those are more or less the opposite. Don't tell my professors I said that. And the risk is the harm that could result, such as the building's roof being blown away. So this is kind of similar to the social model of disability, because the problem is not the hazard itself. The problem is when we are not prepared for the hazard. If there's a lot of rain, but a city has good drainage and green spaces that soak up the water, it doesn't have to flood. So far, so good in theory, but what happens in practice? In practice, we do have a lot of Plan Bs, but there's a problem with them. Because our emergency backups don't work for everyone.
I'm going to show you 2 elevator signs. This is the first one. It shows just a sign that says, here is an elevator. There's a wheelchair user on the sign in the elevator. So this tells me, if I cannot use the stairs, this is my plan B. I can use the elevator. Now here we have the second sign, and it says, in case of fire, do not use elevator, use stairs. There is no wheelchair user on this sign, and I wonder why. Because this says clearly, the plan B, if you cannot use the stairs because of a fire, not the stairs, if you cannot use the elevator because of a fire, you should use the stairs. I spot a problem because this does not work for everyone. And this is also what the participants in my thesis research told me. I interviewed people about their experiences with floods, and they were more or less like this. We had great emergency exits. They were all on the ground floor. We could easily get out, but they flooded immediately. Or the fire brigade told us to go upstairs. So I took the elevator in my apartment building, and then the power went out, and now I was stuck on a higher floor. Or we evacuated a whole nursing home into this shelter, and we didn't have proper beds for them. So the problem is that you have accessible infrastructure, but this is vulnerable to the hazards. You have also resilient disaster responses, but those are not accessible. That's a problem. And I think this is where universal design can come in and where we can learn from this concept. It's originally from architecture, but I do think it's a good lens to view preparedness, though, as well. So what is universal design? Basically, the idea is that you don't design for a standard user, but you try to design for the extremes. So if you're making a table, you try to make it work both for people who are very short and for people who are very tall. It's based on the idea that humans have different bodies, different needs, different abilities, and those can also change over time and by situation. If you are, for example, sick or injured or tired, your needs and abilities will change. They might also change as you age. And if we try to accommodate for these differences, then often the best way to do that is a catalog of solutions. So not just one size fits all. I have a little cartoon here that shows why. This is a shoe shop, and in a shoe shop, you might find running shoes, cycling shoes, hiking shoes, climbing shoes. You will probably not find a shoe that is meant for swimming, rollerblading, and horse riding all at once, because it really doesn't work for any of those options. So what is different here is that we don't have a plan B. We just have multiple plan A's, multiple different ways to reach the same goal, to use a product, to use a space. This gives everyone both equitable access and flexibility. And why is that important in a crisis? I just said people have different abilities and those change by situations. Everyone in this room who was wearing glasses, if you lost those glasses or if they got damaged during an evacuation, would your abilities change? So that's why, especially during an emergency, we have to consider that people might not have the same abilities they normally do. We already have plan Bs for accessibility, but they don't work in all situations, like the elevator. We already have plan Bs for emergencies, but those don't work for all people, like the stairs. So what we need to do is to make sure that our environments are both accessible to all humans, but also resilient to hazards, so that we can use them in all situations. And that's why I think in the end it's about expecting the unexpected, expecting people who are diverse, and expecting environments that don't always work like we imagine them to. Well, thank you so much for paying attention. Thank you so much, Marieke. I was trying to figure out where I heard the term expecting the unexpected, and it shows up. There are multiple quotations, but I think the most prevailing one was Oscar Wilde, who said that to expect the unexpected shows a thoroughly modern intellect. So thank you, Marieke, for helping us bring that mindset into modern crisis preparedness. Og vi skifter til dansk igen, fordi
Vi skal helt til Silkeborg med vores næste oplæg, eller Silkeborg kommer til os, fordi de er med online. Her har vi Kirstine Svendsen, udviklingskonsulent i socialafdelingen hos Silkeborg Kommune, og hun var rar at stille op via en videoforbindelse for at fortælle os om Silkeborgs arbejde med beredskabsplanlægning. Så jeg finder hende lige frem til dem i salen. Hej Kirstine. Hej. Du er med i salen. Kan du høre mig? Og er du klar? Jeg kan godt høre dig, Tobias. Det er godt. Jeg er klar. Så får du ordet. Tak for det. Og tak for invitationen til at komme og fortælle lidt i dag, eller være med her på skærmen og fortælle jer lidt om, hvordan vi i socialafdelingen i Silkeborg Kommune har arbejdet og arbejder med beredskabsplanlægning. Jeg har taget nogle slides med, som jeg gerne vil vise jer, så nu prøver jeg lige at se, om det også kan lykkes at dele skærmen. Og det håber jeg, I kan se nu. Det er godt, altid. Tak for det. Jamen, som sagt, så hedder jeg Kirstine Svendsen, og jeg arbejder som udviklingskonsulent i socialafdelingen i Silkeborg Kommune. Og jeg vil gerne fortælle lidt om, hvordan vi i socialafdelingen arbejder hele tiden løbende med at beredskabsplanlægge, men især hen over det seneste år har intensiveret vores arbejde med at beredskabsplanlægge. Og man kan sige, at jeg er jo jeg repræsenterer en af de myndigheder, som der flere gange er blevet refereret til i dag, og jeg har også de nye anbefalinger fra Styrelsen for Samfundssikkerhed til at ligge helt i toppen på mit skrivebord, og har haft det i lang tid efterhånden. Så der er heldigvis nogle af de ting, som jeg har hørt om i dag, som vækker genklang hos mig. Og jeg vil lige ganske kort sige, at jeg taler på vegne af det arbejde, vi laver i socialafdelingen. Vi har også gode kolleger i de andre afdelinger i Silkeborg Kommune, som arbejder med beredskabsplanlægning. Men det, jeg fortæller om, det er, hvordan vi arbejder i socialafdelingen. Og i socialafdelingen, der har vi en opgave over for borgere over 18 år, som i en kortere eller længerevarende periode i deres liv har brug for en særlig indsats fra kommunen. Det kan både være handicap, og det kan være psykiatri, det kan være udsathed og rusmidler. Så vi dækker en målgruppe. Og jeg vil også lige sige, at jeg har en frygtelig hoste, så jeg har vand og bolse til at stå ved siden af, og hvis jeg får brug for lige at slå mikrofonen fra og hoste, så er det altså derfor, og det håber jeg, I kan leve med. Godt. Jeg vil prøve at sige lidt om, hvordan vi arbejder med beredskabsplanlægning. Det er jo et arbejde, som vi løbende gør hele tiden, og som vi hele tiden tilpasser til det aktuelle risikobillede. Og det er jo et tæt samarbejde med den lokale brand- og redningsstation. Og som jeg også lige sagde før, så er det et arbejde, som har taget mere tid de seneste år, end det måske har gjort de sidste mange år til sammen. Noget af det, der er nyt, det er, at vi forholder os til risikoen for ekstreme vejrhændelser. De af jer, som ikke kan se det, så kan jeg fortælle, at jeg har et billede med af en Gudenå, som løber igennem Silkeborg, og som er gået langt over sine bredder, så bænkene nu står ude i vandet. Så ekstreme vejrhændelser er noget af det nye, vi forholder os til. Og så er det også nyt, at vi har været i gang med at etablere et 3-døgns beredskab. Og det vil jeg prøve at sige lidt mere om. Sådan generelt i forhold til beredskabsplanlægning, så kan vi sige, at vi forholder os som kommune til situationer på sådan en relativt kort bane. Og det er jo også en erkendelse af, at der kan opstå nogle helt ekstraordinære situationer, som vi kan have svært ved at forberede os på forhånd, og hvor vi ved, at vi kan komme til at skulle afvente nogle nationale meldinger. Men det, som vi dog har kunne forberede os på, det er jo det her med 3-døgns beredskab. Og der er vi startet på vores botilbud og i vores bofællesskaber, hvor vi har borgere i vores varetægt.
Og det er jo med udgangspunkt i de anbefalinger, som er kommet både til enkeltpersoner, men også nu til myndigheder. Så vi har opbygget lokale lagre, og vi har netop prioriteret, at det skal være lokale lagre, som er så tæt på de borgere, som kunne ske at få brug for dem som muligt. Fordi vi gerne vil kunne bibeholde den tryghed, som er for borgerne i den ramme, de er vant til at være i. Noget af det, vi også har gjort, det er, at vi har kommunikeret til beboere og pårørende på vores botilbud og i bofællesskaber, hvad vi som afdeling har gjort, og hvordan man som beboer med fordel, eller som pårørende med fordel kan understøtte det her beredskab ved også selv at gøre nogle ting i forhold til at forberede sig. Så vil jeg prøve lige at give et par konkrete eksempler på, hvordan vi har tænkt tilgængelighed ind i beredskabsplanlægningen. Vi har også borgere, som modtager en indsats i socialafdelingen, som ikke bor på botilbud og i bofællesskaber. Og de er jo ikke omfattet af det beredskab, som vi har været ude og etablere på vores matrikler. Til gengæld så har vi opfordret alle vores bostøttemedarbejdere til at tage en fysisk folder i hånden, og det er den folder, som vi alle sammen fik i e-boks for 1,5 års tid siden, og bruge den som udgangspunkt til en samtale med de borgere, som bor i deres egen bolig, og som modtager bostøtte i socialafdelingen. Og så simpelthen få en snak om, hvordan kunne du forberede dig på, hvis der skulle opstå en situation, hvor jeg som bostøtte ikke er i stand til at komme ud til dig. Undskyld. Og så er det også sådan, at alle vores beredskabsplaner, ligesom alt andet indhold i øvrigt, på Silkeborg Kommunes hjemmeside er maskinlæsbare. Så det vil sige, uanset om man er medarbejder eller man er borger i Silkeborg Kommune, så har man mulighed for at gå ind og kigge, og også få hjælp til at få læst, hvordan vi har forberedt os på forskellige ekstraordinære situationer. Så det var lidt om, hvad vi har gjort. Jeg vil prøve at sige lidt om, hvad det er, vi mangler at gøre endnu, for vi er ikke i mål. Vi ved, at der er stadig et stykke arbejde, og det er også noget, vi vil komme til at skulle arbejde med løbende. Noget af det, som vi mangler, og som vi rigtig gerne vil, det er dialog med vores lokale handicapråd og vores lokale udsatteråd. Og så kan man måske godt tænke, jamen, hvorfor har vi ikke været i den dialog allerede? Og en af grundene til det er, at vi rigtig gerne vil kunne tage nogle skridt selv først, så vi også er i stand til at besvare nogle af de spørgsmål, som formentlig vil komme, når vi er klar til at gå i dialog. Det har vi også erfaret i forhold til at være i dialog med vores egne ledere og medarbejdere. Der opstår rigtig, rigtig mange spørgsmål, og det giver både os og dem en tryghed, at vi kan svare på nogle af tingene, når vi skal have den her dialog. Så det er på vores huskeliste, at det er noget, vi skal. Så vil vi også rigtig gerne i dialog med de borgere, vi har i Silkeborg Kommune, som har en såkaldt BPA-ordning, altså borgerstyret personlig assistance, og have kommunikeret med dem, hvad er det, vi gør som kommune, og hvad er det, du kan gøre som borger. Og så har jeg på en seddel også op på slidet skrevet alt det, vi ikke har forudset endnu, fordi der dukker hele tiden nogle nye ting op i det her beredskabsplanlægning, som vi ikke havde forudset, og som vi bliver klogere på, hvor vi går på opdagelse, og vi søger sparring hos andre kommuner og andre samarbejdspartnere. Så vi bliver klogere hele tiden, og der opstår hele tiden noget, som vi ikke vidste, at vi ikke vidste. Så har vi mødt, og vi møder også fortsat nogle bump på vejen. Noget af det, som har udfordret os, det er sektoransvarsprincippet, fordi vi har ansvaret for nogle borgere i socialafdelingen, men der er også nogle af de borgere, som vi kender, som også får ydelser fra andre myndigheder. Det kan være andre afdelinger i kommunen, eller det kan være en region.
Og det har faktisk været rigtig svært for os som kommune, og er det også fortsat i nogle tilfælde at finde ud af, hvad er vores ansvar som socialafdeling, hvor langt rækker ansvaret, og hvilket ansvar har man selv som borger. Så har vi også i noget tid manglet noget klarhed over, hvad det er for en opgave, vi som kommunal afdeling har. Der vil jeg så dog sige, at de nye anbefalinger, som er kommet til kommuner og regioner, har hjulpet os med at få konkretiseret, hvad vores opgave er. Og så er der jo en helt lavpraktisk udfordring, som er, at der ikke er fulgt noget økonomi med til for eksempel at etablere det her 3-døgns beredskab. Der har jeg lige brug for at hoste lidt mere. Det må I undskylde. Jeg håber, I kan bære over med det. Og jeg er faktisk også nået til vejs ende. Og det kan være, Tobias, at du kan lokkes til lige at tage den sidste her, mens jeg hoster færdig. Det gør jeg gerne. Jeg synes, du har kæmpet dig godt igennem, Kirstine. Vi er glade for, at du var med, til trods for sygdom. Min 16-årige var ikke taget i skole med det der. På sidste slide, der står der, har du gode råd eller spørgsmål, så vil jeg meget gerne høre fra dig på telefon 23 30 46 31. 23 30 46 31. Eller på mail ksv Kilo Sierra Victor @silkeborg.dk. Og det var dit sidste slide, ikke, Kirstine? Det var det nemlig. Tak, Tobias. Jo, tusind tak, fordi du var med. Tak. Tak for muligheden. Jeg logger af her, Kirstine. Pøj med hosten. Tak. Og vi er også stort set nået til vejs ende. For mit vedkommende vil jeg bare gerne lige sige tak til alle dem, der kom i dag. Vi har en masse med online også, som ser med. Der har været ret stor interesse for det her. Det er et vigtigt emne. Jeg håber, det har været oplysende. Jeg kan starte nogle gode samtaler og nogle gode samarbejder på tværs. Vi har haft en masse folk med, der hjælper. Emil sidder her og varetager chatten. Vi har mig udenfor, der sørger for, at folk bliver tjekket ind. Laura Karme sprang til og live-synstolket for os. Vi har et helt tegnsprogshold fra tegnsprogstolken.dk. Vi har livestreaming og lydproduktion fra wearewonder.dk. Så en masse gode folk har været med til at få det op at stå. Og så vil jeg gerne give det afsluttende ord til vores vært her i dag i Folketinget, Simon Koldrup. Tak. Jamen for mig er der jo kun at sige en meget stor tak til alle de oplægsholdere, der har været med i dag og givet os nye perspektiver, både på de problemer og udfordringer, som vi måske godt mange af os vidste, vores samfund havde, men jo i den grad også at pege på nogle af de løsninger, vi kan tage i brug, hvis vi ønsker at komme problemet her til livs og ønsker at sikre et samfund, hvor personer med handicap også bliver husket, både når krisen måtte ramme, men også længe før det, nemlig når vi skal forberede os på, at den kan ramme. Og det har jo været omdrejningspunktet i dag, så det synes jeg har været enormt positivt, og jeg skal lade være med at lave et stort resume af alt, hvad der er sagt. Men jeg synes alligevel, der var et par perspektiver, jeg i hvert fald noterede mig ned, som jeg tager med mig videre. Jeg tror, det var Susanna, der sagde tidligt i vores konference, at der er faktisk andre lande, der har relativt godt styr på det her. Og så sagde hun, når det fungerer i andre lande, så er det fordi, det er tværsektorielt tænkt. Og så har vi lige haft Kirstine på. Jeg synes næsten, der skal sendes, jeg ved ikke, om der bliver sendt vin til Silkeborg, men send lige en pose Halls med også.
Men Kirstine sagde jo faktisk, at en af de udfordringer, kommunen over i Silkeborg var stødt på, det var netop det sektoropdelte princip, vi arbejder under i Danmark. Og jeg tror, der er for nogle af os, både mig som politiker, men også de af jer, der repræsenterer organisationer på det her felt, måske en opgave i at påvirke den ekspertgruppe, der er nedsat til at se på hele beredskabsområdet, og herunder også på spørgsmålet om sektoransvarets anvendelighed. Jeg har selv den personlige holdning, og det er ikke clearet med mit parti, så hvis mit parti mener noget andet, så er det fint nok. Jeg tror sådan set, at sektoransvar fungerer fint nok, når der ikke er krise. Men når den først er der, eller når vi virkelig skal til at forberede os på at kunne stå en krise imod, så tror jeg, at sektoransvaret bliver udfordret. Nu har vi det, og mens vi har det, så er det godt, at vores styrelse var på besøg i dag og fortæller om de anbefalinger, de forsøger at dele. Det er kun anbefalinger, og det tror jeg har mange årsager, men det er bedre end ingenting. Og jeg tror sådan set, at jeg bare vil sige, at der er mange initiativer, man kan tage. Det synes jeg er dagens gode nyhed, at det her problem kan løses, og der er mange muligheder for at gøre det. Jeg tror, hvis vi vil have løst det problem, at personer med et handicap, personer i sårbare positioner, skal huskes i krisetilfælde i Danmark, så tror jeg, at løsningen findes i et skab, eller i to faktisk. Det ene, det handler om et partnerskab. Det handler om, at jeg tror også, der er engageret organisatorisk på det her felt, og nu taler jeg som beredskabsforbundet mand, og jer, der er organisatorisk i andre foreninger på det her felt, tror jeg har en opgave i at tænke i et partnerskab ind mod ministeriet. Meget af politikken på handicapområdet og på sårbarområdet er socialpolitik til dagligt. Det er ikke beredskabspolitik. Det bør det være, men nu taler jeg bare om, hvordan jeg ser virkeligheden som politiker. Og derfor tror jeg, der kan være et oplagt partnerskab med nogle af os, der er vant til at snakke beredskabsk, hvis det hedder det. Jeg ved ikke, om tolkningen fik det med. Sammen med nogle af jer, der arbejder på det klassiske handicap, social, sårbare område. Det synes jeg, vi kan overveje. Og så tror jeg, at løsningen også findes i et andet skab. Fællesskab. Naboskab. Det med, at mens vi prepper og gør os klar, og kampagnerne kører, så lad os i de naboskaber, vi bor, i de små fællesskaber, vi har i landsbyen og på vejen, huske den ældre, den sårbare, den person, der har et handicap. For nej, jeg kan godt forstå, at Preben ikke prepper. Det er jo umuligt for manden. Men så kan vi andre jo tænke Preben ind, så vi har preppet lidt for ham, eller tænkt på ham, hvis krisen kommer. Det er ikke sikkert, det er den bedste løsning, men det kan være den næstbedste, indtil bedre løsninger melder sig. Jeg synes, det har været enormt spændende at være med i dag, så jeg vil bare sige tak til Accessible EU for at holde sådan en konference. Og jeg vil håbe, at mange af jer, der har set med derude, og jer i lokalet her, vil løfte den her dagsorden videre, fordi det kan godt være, at samfundet skal kendes på, hvordan vi behandler vores sårbare og udsatte borgere. Det mener jeg faktisk af hele mit hjerte. Men vi er ikke i mål her. Og dagen i dag er vel ikke engang et startskud, for kampen har været i gang længe. Men det kan være med til at åbne nogle øjne for, at der skal gøres og handles politisk, også nationalt. Så det vil jeg gerne være med til at gøre mit til at bringe ind i de politiske lokaler, hvor jeg færdes. Tusind tak for i dag, og en stor tak til Tobias for at stå bag det her flotte arrangement.